Denne podcast i dag bliver en portfolio update, hvor vi skal kigge på de projekter, som jeg har arbejdet på her på det seneste. De første 6 måneder af 2023 er gået. I dag, der skriver vi godt nok den 13. i 7. Men jeg tænkte, det var et godt tidspunkt sådan lige at få det sidste med her foråret af. Og jeg har lavet en hel masse forskellige ting i år, og det gør jeg jo egentlig hvert år. Nogle år er mere af det samme, og andre år er mere af alt muligt forskelligt. Og det første halvår i år har været en god blanding af sådan lidt af det hele. Det har været de første samarbejder. Der er startet nogle nye samarbejder, der er blevet afsluttet nogle samarbejder, og i dag skal vi prøve at kigge på nogle af dem. Det første, jeg vil nævne, det er nogle af de ting, hvor jeg er ude bare og kører kamera. Og der arbejder jeg som freelance, som A-foto, for flere af de forskellige større produktionsselskaber. Jeg har ikke lige fået klæder med dem, om jeg må nævne dem i den her episode her, men I kan måske gætte jer til, hvem det er. Men de ringer i hvert fald til mig og beder mig om at komme og filme på deres programmer. Og det fede ved den type kunder, det er, at når jeg er færdig med optagelserne, som typisk er filmet på et Sony FX9, så tager jeg bare XQD-kortene ud af kameraet og giver til en tilrettelægger. Og det er nogle af de fede jobs, fordi der er ingen redigering bagefter. Så det vil sige, at jeg skal egentlig bare sørge for at lave pæne billeder og aflevere noget, der sparker røv. Og så giver jeg dem kortene, eller laver en overførsel til en solid state harddisk, og så siger jeg, vi ses, og have det godt. Og den type jobs har der været en hel del af i år, hvor jeg er blevet kaldt ud med Vitoen, den gode gamle, og så mit FX9 på skulderen, og så nogle Sennheiser AVX-mikrofoner til at lave noget god lyd. Og det har der været en hel del af, og håber, der kommer mere af den slags, fordi jeg synes faktisk, det er virkelig fedt at være ude og lave sådan nogle tv-jobs. Så kan det godt være, at indholdet, som jeg er ude at filme, nødvendigvis ikke er det mest sådan next level inspirerende nyeste nye, men det er jobs, som er fede og sjove at lave, fordi det altid er med sjove mennesker. Så kan det godt være, at massen af det, man filmer, eller det indhold, man filmer, ikke er sådan det mest stimulerende, men det er pisse sjovt at lave, og det vil jeg satanedme gerne lave mere af resten af året, og også de kommende mange år. Derefter synes jeg, det er nærliggende at snakke om et projekt, som netop lige er afsluttet. Hvor mig og Peter Klipper, som laver podcasten her, vi var ude at filme sammen og klippe sammen. Og det var intet mindre end Gran Turismo. Fordi Joachim Stenner, han ringede til mig for noget tid siden og spurgte, om jeg kunne tænke mig at komme og lave et program for Gran Turismo i samarbejde med Continental, som er, I ved, det er dem, der laver dæk, både til racerbiler, cykler, biler, lastbiler, jamen, you name it. Og de havde hyret Gran Turismo til at lave to sådan rapportage-tv-agtige programmer i stil med Top Gear. Altså, jeg kan ikke lave Top Gear alene sammen med Peter, men vi skulle lave sådan en mini-udgave af Top Gear, hvor de får udgivet sådan nogle udfordringer af en mand i kittel. Altså, I kan godt se, det er total rip-off, men det er sådan med et glimt i øjet, og det er virkelig... Det er blevet nogle pisse fede programmer. Og episode 1 er ude nu. Jeg tror faktisk også, at episode 2 er ude, når du ser den her episode her. Og jeg kan bare sige til dig, you are in for a treat. Det er blevet to voldfede programmer. Og sådan rent setupsmæssigt, så var det mig og Peter. Jeg kørte A-foto og lavede lyd. Peter, han kørte B-foto og lavede brede billeder og tit og ofte nærbilleder af ting. Så det vil sige, at han var ligesom Mr. B-roll på programmerne, for at jeg ligesom kunne have fuld fokus på at køre A-foto og have overblikket og få stillet de rigtige spørgsmål og sådan noget ting. Så Peter, han var faktisk både nedklipper og klipper på programmet bagefter, og så var det også ham, som hjalp mig med at sætte GoPros op i bilerne, når vi skulle ud og lave de forskellige udfordringer. Programmet er egentlig kort og godt bygget op, lidt ligesom Top Gear. Vi har tre værter. Vi har Joachim Stenner, Thomas Olkær og Ulrik Valde Rasmussen, som alle sammen arbejder i Gran Turismo. Thomas er direktør. Ulrik, han er bilspecialist og ekspert inden for Porsche, Lamborghini og Ferrari, mener jeg. Og Joachim, ja, som han selv siger i introen, han laver bare video.
Og vi har simpelthen i det her setup The Holy Trifecta. Vi har Jeremy Clarkson. Det er Joachim. Vi har James May. Det er Ulrik. Og vi har Richard Hammond, som er Thomas. Og det er bare... Jeg håber selv, at I er enige i den konstellation, men jeg må bare sådan sige, at det er så fedt, når man kommer ud, og man oplever bare folk, der er både gode kollegaer, men også skide gode venner. Det gør mit arbejde bag ved kameraet, som tilrettelæggeren og sådan instruktøren, meget nemmere. Altså, det gør, at jeg meget... Jeg egentlig bare skal spille en bold over til dem, og så løber de egentlig bare selv med den, indtil de får den scoret i kassen. Og det er fedt sådan noget. Altså, ja, yeah, sådan noget, det er bare pissefedt. De to programmer blev filmet hen over 2 dage, hvor der altså virkelig blev givet gas. Altså, det var 2 dage med fuld program, og vi nåede det hele. Og jeg må bare sige, hold kæft, hvor jeg er stolt af det. Altså, det er simpelthen bare blevet, det er simpelthen blevet så godt. Og det er kun mig og Peter, der har lavet det. Altså, der er ingen andre, der har været med ind over. Vi har ikke haft nogen lydmænd eller color grader eller noget som helst. Så vi har gjort det så godt, vi kunne. Og det lader til... indtil videre, at folk de er meget begejstrede over programmet. Og jeg ved godt, at man ikke lige må klappe sig selv på skulderen, men jeg gør det sgu lige alligevel, fordi at, jeg ønsker Peter, han lige var her, så jeg kunne klappe ham på skulderen også. Fordi det er virkelig, ja, det er virkelig fedt. Det er virkelig bare pissefedt. Altså, det er virkelig blevet skide godt. Det næste projekt er noget, som er en af gengangerne her på kanalen, noget jeg har snakket om et par gange, og det hedder Gastrofon. Og Gastrofon, det er Per og Thomas. De har en af Danmarks absolut største madblogs og maduniverser på internettet. Og de hyrede mig og Magnus for, jamen det er jo snart 1,5 års tid siden nu, til at komme og bygge en YouTube-kanal for dem. Og det er der sgu egentlig kommet en masse episoder ud af efterhånden. De udgiver en episode hver anden uge. Til at starte med udgav de en hver uge. Nu er de lige droslet en lille bitte smule ned på grund af travlhed og så videre. Men der kommer en ud hver anden uge, jeg tror det er tirsdag kl. 15, der kommer der en ny episode. Og det kører ellers bare derudad på skinner, eller er det onsdag? Jeg kan ikke huske det. Det kører bare på skinner. Jeg mødes med dem en gang hver anden måned nu, som udgivelsesplanen er lavet. Og så filmer vi 4 episoder, som handler altid om mad og kultur og gode historier og farjokes. Masser af farjokes. Og det er simpelthen bare blevet skide godt. Vi i fællesskab, mig og Magnus, har virkelig fået udviklet sådan programmet til at blive et ret stramt, underholdende, men også et ret informativt madprogram, hvor vi har 3 vinkler. Vi har mig på FX9 og sådan Easy Rig, og så har vi FX6 på stativ, der står og laver en total, eller en halv total, og så har vi FS7'eren på en top-down, som filmer ned på bordet, så man virkelig kan følge med i, hvad der sker, når der arbejdes flittigt med knivene. Og det program her, ikke? Det er et program, hvor jeg virkelig vil sige, hvis du godt kan lide mad og sådan god farhumor og sådan noget der, så er det bare direkte over at tjekke episoderne ud, fordi det er virkelig blevet, det er blevet skide godt. Og det har sgu været en kamp at få til at blive godt, ikke? Fordi Per og Thomas er ikke vant til at være på kamera. Det er de blevet. Og de er blevet pisse gode. Til at starte med var det ikke særlig godt. Og det kan jeg roligt sige, fordi det ved de også godt selv. Og der var det virkelig en udfordring at få rammesat programmet og få det bygget op i fællesskab med Thomas og Per til at blive noget, der virkelig er fedt. Og der er det bare sådan, så nice, at Thomas og Per de bare har givet os fuld tiltro til at få programmerne lavet på en måde og på en façon, som virkelig er noget, som fanger folk. I hvert fald med det publikum, vi har. Det er ikke verdens største publikum, men det er et publikum, som er ret lojalt og tjekker ind hver eneste uge. Og den type madprogrammer kunne jeg rigtig godt tænke mig at lave endnu flere af, fordi jeg synes, at sådan noget kamera top-down, et fedt setup, sådan noget synes jeg bare er pisse fedt at lave. Jeg elsker faktisk generelt at lave multicam setups, hvor det er sådan noget snakke sluder, nørder, der går amok foran kameraet. Det synes jeg bare er skide fedt at lave. Så sådan har jeg jo godt tænkt mig at lave endnu mere af her det næste halve års tid, og også sådan i virkeligheden i resten af min karriere, fordi det er bare pisse sjovt at lave. Det næste projekt, som jeg godt kunne tænke mig at highlight, det er Ansøg of Denmark. Det er igen mig og Peter Klipper, som er inde og lave en YouTube-kanal på engelsk for en af de mest legendariske knivmager
i verden. Han hedder Jens Ansø. Han bor i Silkeborg, eller lidt uden for Silkeborg. Og han laver simpelthen nogle af de fedeste custom knive, du overhovedet kan forestille dig. Og jeg kan godt være, at jeg måske snakker fuldstændig hen over hovedet på dig her, men knive er virkelig bare noget, jeg finder enormt fascinerende. Jeg ved godt, at det her ikke er noget custom, men det her det er en Leatherman tool, og den her den har jeg altid med, når jeg er ude på job her i MC-Head regi, fordi det er et multitool, og den kan alt det, jeg overhovedet skal bruge. Sådan nogle her er ikke sådan nogle her, Jens han laver. Jens han laver high-end, altså for eksempel titanium eller zirconium knive, hvor han sidder og håndfiler, han designer alt med en kuglepind og et stykke papir, og så AutoCAD på computeren. Altså, han er en kæmpe legende. Og det program har mig og Peter nu arbejdet på, jamen er det siden januar, november sidste år? Så der går ikke lang tid før, vi har været i gang i et år, og vi nærmer os snart 1000 subscribers, og en ekstremt lojal fanbase, som vi kan se konvertere, og det er bare det, vi skal bede om. Det er jo, man kan sige, de her programmer, som jeg tit og ofte arbejder på, er ikke YouTube-kanaler, som har sådan ufattelig mange subscribers, fordi det tit og ofte er noget, der skal bygges op. Og det, at vi bare kan se, at kanalerne vokser lige så stille, det er noget, kunderne er fuldstændig bekendte med og forstår, at det er bare ting, der tager tid. Når man skal bygge en YouTube-kanal i 2023, så er det de langt de færreste, som får sådan et meteor, rise to fame. Det findes ikke. Altså det er så unikt, når det sker. Jeg har været med til, for eksempel da jeg lavede Køkkenfandango, der fik René Mammens YouTube-kanal næsten 10.000 subscribers på 3 måneder. Og det er ikke noget, der bare sker. Altså, det er virkelig unikt, at det sker. Så ja, vi klør bare på og giver den maks gas på alle de her programmer, vi laver, for og ligesom at være med på hele den der rejse, altså fra lille til stor. Fordi på et eller andet tidspunkt kommer det til at stikke af. Det er et givet. Når man laver noget, der er mega fedt i lang tid, så skal det nok komme til at stikke af på et tidspunkt. Og det er det, som alle kunderne, som jeg arbejder for i MT-Head, eller nu siger jeg, vi arbejder for i MT-Head, køber ind i. Det næste projekt, jeg godt kunne tænke mig at fortælle om, det er Attendi.dk. Attendi, det er en af Danmarks mest legendariske film, tv, teater, butikker, der nogensinde har eksisteret. De er blevet stiftet for mange år tilbage, og har været nærmest en af hovedleverandørerne af ARRI-kameraer, ARRI Sky Panels, eller Light Panels, eller hvad end det har været, så har det været Attendi, folk har købt hos. Og dem faldt jeg i snak med, for jamen, hvad er det ved at være 5 måneders tid siden? Hvor vi simpelthen blev enige om, at Attendi skal have en YouTube-kanal. Attendi igennem en årrække har været en lille smule bagud på marketingsfronten, men alle dem, som kender til Attendi, som jo er sådan nogen som mig og Peter Klipper og alle mine andre kollegaer, de handler jo hos Attendi. Men der fik vi ligesom snakket os varme, mig og Henrik og Mogens og Eva og hele holdet over ved Attendi på, at der skal ske et eller andet, der skal gøres noget. Og det noget, det blev til en YouTube-kanal. Og det kunne have været en YouTube-kanal, det kunne også have været en LinkedIn-kanal, det kunne have været en Twitter-kanal, det kunne have været en TikTok, det kunne være alle mulige ting. Men valget faldt på YouTube. Og hvis du sidder og ser det her, så tænker jeg måske, at du er sådan en filmmaker, eller i hvert fald interesseret i business, eller jamen, det, som jeg måske laver. Og det, jeg bare kan sige der, det er, at YouTube og udstyr, teknologi, hele den niche, det har det bare rigtig godt herinde på YouTube. Og vi har selvfølgelig også lavet korte ting, vi har lavet højformats ting til deres Instagram, måske kommer der en TikTok i fremtiden, og alle de ting, de kører bare lige så stille. Det er en YouTube-kanal, hvor fokuset ikke er at få mange subscribers, fokuset det er at være synlig og have links, man kan sende ud til kunder i nyhedsbreve, og for den sags skyld også på deres nye hjemmeside, som kommer i løbet af 2023, så vidt jeg er orienteret. Og der er det bare super vigtigt,
at man ligesom får vist produkterne på en fed måde. Men hver eneste gang, man er over at handle hos dem, så får man altid en pissegod snak med dem. Fordi de ved alt om det udstyr, man køber. Og om du snakker med dem i telefonen, eller om du snakker med dem fysisk, så er der bare altid den her vildt gode stemning omkring det køb, man skal til at lave. Det er lidt modsat nogle af de andre forhandlere. Ingen nævnt, ingen glemt, eller hvad man nu siger. Hvor det godt kan blive en lille smule upersonligt. Hvor det egentlig bare bliver sådan en lille bitte smule, hvordan skal jeg sige det? Det kan godt blive meget sådan supermarkedagtigt at handle, at det er bare et produkt, der skal sælges, det har en pris videre. Hos Attendi og nogle af deres kollegaer, der får man en rigtig god snak, og man bliver ligesom sat ind i det, hvad det er for et køb, man laver og sådan noget her. Og det gik op for mig, da jeg stod og handlede over hos dem sidste sommer, at jeg ligesom sådan, det her, I gør her, det skal I altså få frem på en YouTube-kanal, eller på Facebook, eller et eller andet. Fordi det er ganske unikt, at man får så god service og har så god stemning, når man skal over og brænde rigtig mange penge af. Jeg tror nemlig bedst, man kan sammenligne med, hvis man skal ud og købe en meget, meget dyr Mercedes, så bliver man også taget rigtig godt af, når man skal handle. Og det er sådan lidt den samme vibe her, når man er over ved at tænde ind. Og det blev ligesom vores retning for, hvad det var, der skulle ske med den YouTube-kanal, som Peter og jeg her har lavet for Attendi det sidste sådan halve års tid. Og views, er det vigtigt? Er det ikke vigtigt? Jamen altså, jeg vil altid sige, at visninger er vigtige, men det er de rigtige visninger, der er vigtige. Altså det vil sige, det er ligegyldigt, om en video den får 20 visninger, hvis publikummet er enormt smalt. For så har den video forhåbentlig ramt den rigtige person, i forbindelse med at skulle lave en købsbeslutning. Og jeg kan bare sige, med de ting, som Attendi de forhandler, så er det er meget, meget smalt det publikum, fordi det er meget nichet. Det er ekstremt dyre ting, som de sælger. Og der synes jeg bare, at det er helt vildt vigtigt, at man har det for øje, når man laver en niche YouTube-kanal. Det er ikke noget, der er for alle. Det er ikke Mr. Beast. Det er noget andet. Og det synes jeg bare er vildt fedt, at Attendi har været med på den, og er stadig med på den. Og jeg glæder mig til at se, hvor den YouTube-kanal den ender henne. Fordi har du brug for en eller anden form for viden om tech og så videre inden for film og tv, jamen så gå over og tjek Attendis kanal ud, for der kommer masser af fede videoer ud, udover dem, der allerede er der i forvejen. Det sidste projekt, jeg gerne lige vil highlighte i den her portfolio-update, det er Der Køres. Du har måske hørt mig snakke om Der Køres før her, både på podcasten eller på YouTube-kanalen, eller hvis du har fulgt med på min Instagram eller TikTok eller whatever, så ved du, at jeg har lavet det her fitness talkshow igennem de sidste 3 år. Og vi kører på. Vi er i gang med sæson 4 nu. Vi rammer snart 4. år af programmet, og det er sgu blevet en kæmpe succes. Der er nærmest ingen i sådan sundhed- og træningsmiljøet, der ikke ved, hvad Der Køres det er nu. Og programmet får, jeg ved ikke nærmest, hvad er det, 10-11.000 lytninger og downloads, og hvad fanden det ellers sidder, når man lægger det hele sammen på episode. Og det er sgu ret pænt for en podcast i Danmark. Det er sgu rimelig gode tal, når man kigger på alle de andre programmer, der ligger derude. Og dengang, hvor programmet det startede, det var ligesom mig og Morten NP, der sådan kiggede på hinanden og tænkte, der skal simpelthen laves noget, fordi at alle I fire gutter, altså Morten, Niklas, Peter og Daniel, de laver bare så fede ting og udgiver så vigtigt content hver eneste uge på alle deres kanaler, at der blev simpelthen nødt til at blive lavet sådan en eller anden form for Avengers-signal, der skulle skydes ud i universet, og så ligesom få de fire mand samlet til at lave et mega fedt program. Og gutterne, de har lavet det her program nu i næsten, hvad er det, 3,5 år nu? Og grunden til, at jeg lige nævner dem her til sidst, det er, fordi jeg godt lige vil highlighte, at hvis du er interesseret i både træning, men hvis du er rigtig interesseret i at lave fede podcasts eller fede videopodcasts, så prøv at gå og se, hvordan at podcasten den ligesom er eksekveret. Vi skyder et kryds, så der er 2 sofaer, der står sådan over for hinanden. Så står der et kamera og skyder den ene sofa og den anden sofa. Og så kører jeg Easy Rig. Og så på mit Easy Rig, der sidder der et GoPro og filmer mig. Så når jeg siger noget, eller hvis jeg byder ind med et eller andet sjovt, humoristisk, eller en roast, eller et eller andet, så kan man se mig. Og så står der også et GoPro helt nede bagved,
på sættet, og ligesom filmer hele sættet, så man har noget at klippe ud til, eller hvis man lige har brug for et eller andet b-roll, eller en break, eller en pause, eller et eller andet fra programmet, så kan man klippe ud til den. Og med det vil jeg bare sige, at jeg synes, at videopodcast tit og ofte bare er nogle kameraer på stativ, fordi det bare skal filmes, det skal bare i kassen, så man kan lave nogle korte klip ud af det. Men det, som jeg synes, der er fedt ved videopodcast, det er, at vi kan gå ind og sådan justere en lille bitte smule på alle de små mekanismer og ting og sager, som der sker i en videopodcast. Så derfor står jeg i en hel dag med Easy Rig på og svinger mit kamera fra side til side, for at filme gutterne i sådan nogle helt tight singles, eller måske lige en halv total, eller en dobbelt, eller et eller andet. Og bare for sådan at give hele sådan podcast-viben en opløftet vibe, sådan rent visuelt. Fordi gutterne leverer jo indholdet og viden og den gode content og alt det der. Men det, jeg ligesom bidrager med på det program, og det er noget, jeg altid justerer på. Jeg forsøger altid at gøre det program en lille bitte smule federe, sådan rent teknisk. Og hvis du virkelig skal bede om en visuelt stimulerende podcast, så hop over og tjek den ud. Og så tror jeg vist heller ikke, at jeg kan klappe mig selv mere på skulderen den her episode. Det var ordene for den her episode. Tjek de forskellige programmer ud. Peter, han sætter links ned i beskrivelsen. Og så vil jeg bare sige, jeg håber, du nyder sommeren. Jeg håber, du har det dejligt. Og vi ses på mandag kl. 15. Like og subscribe. Vi ses. Var det godt nok? Jeg håber, det var godt nok, Peter. Skide godt.